at ens emne er, jo bedre. Forstået på den måde, at hvis man har en gruppe af mennesker, som er interesseret i fluefiskeri, eller passioneret måske endda, så vil det være helt oplagt at lave en kanal for dem, hvor man viser og kan fortælle de mennesker nogle tricks og fiduser, og som de selv kan bruge i deres dagligdag. Det vil sige, jo mere smalt ens emne er, jo bedre er det faktisk til, i modsætning til tv, at vise på en livestreaming, da man får dedikeret publikummer. Og at man jo har muligheden, hvis man ellers kan nå ud til folk, at ramme den i hele verden. Det vil sige, jo smallere at ens emne er, jo bedre. Forstået på den måde, at hvis man har en gruppe af mennesker, som er interesseret i fluefiskeri, eller passioneret måske endda, så vil det være helt oplagt at lave en kanal for dem, hvor man viser og kan fortælle de mennesker nogle tricks og fiduser, og som de selv kan bruge i deres dagligdag. Det vil sige, jo mere smalt ens emne er, jo bedre er det faktisk til, i modsætning til tv, at vise på en livestreaming, da man får dedikeret publikummer. Og at man jo har muligheden, hvis man ellers kan nå ud til folk, at ramme den i hele verden. Det vil sige, jo smallere at ens emne er, jo bedre. Forstået på den måde, at hvis man har en gruppe af mennesker, som er interesseret i fluefiskeri, eller passioneret måske endda, så vil det være helt oplagt at lave en kanal for dem, hvor man viser og kan fortælle de mennesker nogle tricks og fiduser, og som de selv kan bruge i deres dagligdag. Det vil sige, jo mere smalt ens emne er, jo bedre er det faktisk til, i modsætning til tv, at vise på en livestreaming, da man får dedikeret publikummer. Og at man jo har muligheden, hvis man ellers kan nå ud til folk, at ramme den i hele verden. Det vil sige, jo smallere at ens emne er, jo bedre. Forstået på den måde, at hvis man har en gruppe af mennesker, som er interesseret i fluefiskeri, eller passioneret måske endda, så vil det være helt oplagt at lave en kanal for dem, hvor man viser og kan fortælle de mennesker nogle tricks og fiduser, og som de selv kan bruge i deres dagligdag. Det vil sige, jo mere smalt ens emne er, jo bedre er det faktisk til, i modsætning til tv, at vise på en livestreaming, da man får dedikeret publikummer. Og at man jo har muligheden, hvis man ellers kan nå ud til folk, at ramme den i hele verden. Det vil sige, jo smallere at ens emne er, jo bedre. Forstået på den måde, at hvis man har en gruppe af mennesker, som er interesseret i fluefiskeri, eller passioneret måske endda, så vil det være helt oplagt at lave